Jeg vil gerne vise, hvordan jeg laver et bindebånd øverst på ryggen på min Linea blouse for at holde skuldrene eller ærmerne på plads i bro og for så ikke at behøve at sy elastik i her på indersiden. Jeg vil gerne vise, hvordan jeg gør det på en anden Linea blouse, som jeg har. Det er lidt nemmere at se i det hvide garn her. I den størrelse, jeg skal strikke, der skal jeg finde ligesom det midterste punkt her på ærmet. Og det er i det her tilfælde den midterste lænkemaskerække. Og der er i alt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det må blive nummer 4. 1, 2, 3, 4 her. Jeg vil gerne have, at maskerne bliver samlet op på den side af lænkemaskerækken, der er ned ad ryggen, kan man sige. Så starter med lige at finde mit første hul her. Eller det vil sige, at jeg starter med at finde det hul, der er, eller maskehul, der er lige ud for lænkemaskerækken. Det er det der. Den samler jeg ikke maske op i, men jeg tager den ved siden af. Sådan der. Så tager jeg mit garn og sætter til. Og så trækker jeg min tråd her igennem. Og så tager jeg maskehullet lige ved siden af, og det er altså noget småt noget, så man skal lige man skal lige have både tålmodighed og måske en læsebrille på. Det var to. Og fire. Sådan. Så har jeg samlet mine fire masker op. Så skal jeg faktisk strikke den samme pind nu, helt indtil bindebåndet har den længde, der er angivet, eller den længde, man nu ønsker. Og man skal strikke ret. Og så skal man tage den næste maske vrang løst af med garnet foran arbejdet, så jeg vipper det lige om her. Så tager jeg min maske vrang løst af, sådan der. Så strikker jeg den næste maske ret. Jeg skal lige have hele den der med over. Og så strikker jeg den sidste maske, eller tager den sidste maske vrang løst af, og jeg har altså mit garn her foran. Og så skal jeg lige trække lidt i min garn ind her. Så vender jeg. Og så strikker jeg igen. Ret. Tager den næste maske vrang løst af og har garnet foran her, som I kan se. Jeg strikker den næste ret. Og tager den næste vrang løst af med garnet foran. Og som sagt, den pin her gentager jeg indtil bindebåndet har den længde, jeg ønsker. Når man så er nået så langt, som til at ens bindebånd skal lukkes af, så kan man strikke maskerne sammen.
kan enten lukke dem af med ganske almindelig aflukningsteknik, men man kan også strikke maskerne sammen to og to. Sådan her. Så har jeg to masker tilbage på min pind. Så tager jeg den her maske og trækker hen over den første. Og så er det, man så bryder garnet og trækker garnet ud igennem. Men nu travler jeg det hele op for at vise, hvordan man skal gøre det i den anden side. Fordi det er klart, at det skal jo så spejles. Så når jeg har min midterste lænkemaskerække her, så skal jeg sørge for nu, og før jeg tæller masker eller samler masker op, lige at tælle frem den her vej, for ellers så kommer de jo til at være på den anden side af lænkemaskerækken. Husk, jeg sagde, at jeg gerne vil have, at de lå nedad mod ryggen her, det her derop mod forstykket. Så her har jeg igen det maskehul, der svarer til min lænkemaskerække. Den skal jeg ikke samle masker op i. Så bliver den ved siden af, bliver jo så min fjerde maske. Den ved siden af bliver min tredje, min anden og min første. Så det her maskehul skal jeg starte med at samle op i nu. Så nu gør jeg bare nøjagtigt det samme som før. Samler en maske op i de maskehuller, der ligger helt ved siden af hinanden her i vrangmaskerækken. Sådan der. Og så har jeg min fire her. Godt. Og så er det, jeg skal gentage pinden fra før, indtil det her bindebånd også har den samme længde.